Og her står vi med Frederik Gosvig, som går i 8. A. Yes. Jeg er klar til at få stillet nogle spørgsmål. Super. Hvad er det første forskning, man leder efter flystyret? Er det A, vingerne, B, de sorte bokse, eller C, hjulene på flyet? B, de sorte bokse. Jo, det er rigtigt. Hvad kommer der ofte efter jordskælv? A, vulkanudbrud, B, mange skyer, eller C, en tsunami? Tsunami. Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? A, man kan høre lavede bobler. B, med computerprogrammer, eller C, der kommer revne af vulkanen? C. Hvordan kan man se eller mærke, at det vil blive sommer? At temperaturen er ved 20-25 grader, at bladene vokser på træerne igen, at sneen er ved at falde. A. Så det var Frederik. Du har fået svaret 3 spørgsmål rigtigt, Wow. og det betyder, at du har fået 3 skriver nu. Jeg har altså regnet med 4. Nej, desværre. Er du sikker? Den fik forkert, det var den med vulkanen. Du svarede C, og det rigtige svar er B. Det vidste jeg godt. Du må ikke tage dem alle sammen. Må man ikke få sådan en? Og det er ikke det, der var Nej, aftalt. du tager 3. 3 af dem her. Ja. Jeg har godt fået en. Vi skulle godt donere lidt til mig. Du svarede spørgsmål rigtigt. Spørgsmål. Ja, Ja. sådan. Ja, det er fint. Og i dag står vi med Christian Aabo. Han går i 8. D. Jeg er klar til at stille nogle spørgsmål. Ja, super. Hvad er det første forskning, man leder efter et flystyr? Er det A, vingerne, B, de sorte bokse, eller C, hjulene på flyet? B, de sorte bokser. Hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Vulkanudbrud, mange skyer, eller en tsunami? Er det en tsunami? Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? A, man kan høre lavede bobler med computerprogrammer, eller der kommer revner i vulkanen. Er det ikke, der kommer regn af vulkanen? Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen er ved 20-25 grader, at bladene vokser på træerne igen, at sneen er ved at falde. A. Tak fordi du havde lyst til at svare. Så skal du lige sige, hvad han har fået rigtigt. Og vil jeg lige sige, hvad du har fået rigtigt. Det første, der fik du rigtigt. Og den der fik du rigtigt, altså med jordskælv. Vulkanerne, der fik du forkert. Ja. Det var computerprogrammer. Ja. Og den sidste fik du rigtigt. Tillykke, du har vundet 3 pebernødder. Så må jeg godt tage 3 400. Ja. Tillykke med det. Jeg vil lige holde den. Jeg tror, den var forkert. Og i dag står vi med Magnus Ingevartsen for 8. A. Jeg er klar til at bestille nogle spørgsmål. Ja. Super. Hvad var det første forskning led efter flystyret? Er det A, vingerne, B, de sorte bokse, eller C, hjulene på flyet? B, de sorte bokser. Yes. Hvad kommer der ofte efter jordskælv? A, vulkanudbrud, B, mange skyer, eller C, en tsunami? Det vil jeg jo nok sige tsunami. Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? A, man kan høre lavede bobler, B, med computerprogrammer, eller C, der kommer revner i vulkanen? Det er computerprogrammer. Hvordan kan man se eller mærke, at det er virkelig sommer? At temperaturen er ved at 20-25 grader, at bladene vokser på træerne igen, at stenen er ved at falde? Sommer, så vil jeg nok sige, hvad hedder temperaturen stiger. Ved du hvad, 10? Du får alle spørgsmål rigtige. Yep. Det er de 400. Hvad så? 400. 4. Og så vil jeg bare lige sige, at jeg havde 7. Skal du? Må vi se dig spise en? Tyk den ordentligt. Okay. Her står vi med Gustav Sivertsen fra 8. A, og vi vil spørge ham nogle spørgsmål. Okay, hvad er det første forskerne leder efter et flystyrt? Er det vingerne, eller er det de sorte bokse, eller er det hjulene på flyet? Jeg tror, det er den sorte boks. De sorte bokse. Så er det B, du svarer?
Ja. Okay, og jeg glemte lige at sige, at du får en pebernød for hvert svar, du svarer rigtigt. Så de sorte boks. Ingen ved om det er rigtigt. Hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Er det et vulkanudbrud? Er der mange skyer? Eller er det en tsunami? En tsunami gætter jeg på. C. Okay. Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? Er det, at man kan høre, at lavet bobler? Er det med computerprogrammer, eller kommer der revner i vulkanen? Det er ved computerprogrammer. Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen begynder at være ved 20-25 grader? At bladene vokser på træerne igen, eller at sneen er ved at falde? At bladene vokser på træerne igen. Okay, jeg kan sige dig, at du har svaret 3 spørgsmål rigtigt. Du må gerne lige sætte 3 pebernødder, men mens, så får du at vide, hvad du har svaret forkert. Det du svarede forkert, det var, at du svarede, at bladene begynder at vokse på træerne igen. Hvordan man kan se eller mærke, at det vil blive sommer, så svarede du, at bladene begynder at vokse på træerne igen. Men det var du svaret forkert. Det rigtige svar er, at temperaturen begynder at være ved 20-25 grader. Så tillykke med det. Okay. Vi står med Jakob fra 7. D, og han vil svare på vores spørgsmål. Og for hvert spørgsmål, han svarer rigtigt, får han en pebernød. Hvad er det første, forskerne leder efter et flystyrt? Er det A. Vingerne, de sorte bokse eller hjulene på flyet? De sorte bokse. Okay, hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Vulkanudbrud, mange skyer eller en tsunami? Vulkanudbrud. Okay. Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? Er det, man kan høre, at lavet bobler, eller er det med computerprogrammer, eller kommer der revner i vulkanen? Computerprogrammer. Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen begynder at være ved 20-25 grader, at bladene vokser på træerne igen, eller at sneen er ved at falde? Temperaturen. Ja. Og så kan jeg så sige, at du har fået 3 spørgsmål rigtigt. Yes! Og det du har fået forkert, det er, hvad kommer der efter et jordskælv? Det er, du svarede vulkanudbrud. Det rigtige svar, det var en tsunami. Hvad? Det skulle da kun ned i vandet. Tak for det, Jakob. Okay. Her står vi med Jeppe fra 5. B. Ja. Ja. Han vil svare på nogle af vores spørgsmål, og for hvert spørgsmål, han svarer rigtigt, der får han en pebernød. Okay. Hvad er det første, forskerne leder efter et flystyrt? Er det A. Vingerne? Er det B. De sorte bokse? Eller er det C. Hjulene på flyet? Bare sig, hvad du tror. A, B eller C. Hvad var det A'erne? Det var vingerne, eller B. De sorte bokse, eller C. Hjulene på flyet. Jeg tror det er A. Okay. Hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Er det A. et vulkanudbrud? Er det B. mange skyer? Eller er det C. en tsunami? En kæmpe bølge. Tsunami. Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? Er det, at man kan høre, at lavet bobler? Er det med computerprogrammer? Eller kommer der revner i vulkanen? Er det ikke på... hvad er det? Computerprogrammer? Svarer du det? Ja. Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen begynder at være ved 20-25 grader? At bladene vokser på træerne igen? Eller at sneen er ved at falde? Jeg tror det er på temperaturen. Okay. Jeppe, jeg kan så sige dig, at du har svaret 3 spørgsmål rigtigt. Og du har så vundet 3 pebernødder, og det må du godt lige tage. Men imens så kan jeg sige, hvad du har fået forkert. Det du svarede forkert, det var, at hvad er det første, forskerne leder efter et flystyr? Og det er jo de sorte bokse, der er rigtigt. Ved du, hvad de sorte bokse er for noget? Nej. Det er der, hvor det hele bliver optaget. Sådan en flyet. Wow. Tillykke med det, Jeppe. Tak. Nu må du godt gå videre. Hej, her står vi med Mark fra 5. E, og han vil svare på nogle af vores spørgsmål. Og så skal det lige siges, at hvis du svarer, eller for hvert spørgsmål, du svarer rigtigt, så må du tage en pebernød. Hvad er det første, forskerne leder efter et flystyrt? Er det vingerne, er det de sorte bokse, eller er det hjulene på flyet? De sorte bokse.
Ja. Hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Er det vulkanudbrud, er det mange skyer, eller er det en tsunami? Tsunami. Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? At man kan høre lavede bobler med computerprogrammer, eller at der kommer revner i vulkanen? Træerne. Der kommer revner i vulkanen. Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen er ved 20-25 grader, altså den begynder at være der. At bladene vokser på træerne igen, eller at sneen er ved at falde. Toren. Så Mark, jeg kan så sige dig, at du har svaret 2 spørgsmål rigtigt. Og det var, at hvad det første forskning efter et flystyrt, og det var de sorte bokse. Og hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Og der svarede du en tsunami, og det var rigtigt. Men det du fik forkert, det var, at du svarede, at der kommer revner i vulkanen, og at bladene begynder at vokse på træerne igen. Og det rigtige svar, det var, at det begynder at være til 20-25 grader. Og man kan måle, hvornår der kommer vulkanen på snart med computerprogrammer. Så nogle gange så 2 pebernødder. Du er ligesom det. Ja, det var godt. Her står vi med Victor Dom fra 8. A, og vi vil lige stille ham nogle spørgsmål omkring vores avisuge, hvor temaet det er spor. For hvert spørgsmål, som er rigtigt, så får du en pebernød, okay? Hvad er det første forskerne leder efter et flystyrt? Forskerne. Hvad er det første forskerne leder efter et flystyrt? Er det vingerne, er det de sorte bokse, eller er det hjulene på flyet? Det er det sorte bokse. Men den er orange, tror jeg. Okay, hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Er det et vulkanudbrud, er det mange skyer, eller er det en tsunami? Tsunami. Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? Man kan høre lavede bobler med computerprogrammer, eller der kommer revner i vulkanen. Der er med computerprogrammer. I can only see one. Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen er ved over 20-25 grader, at bladene vokser på træerne igen, at sneen er ved at falde. Prøv lige, jeg skal lige høre den igen. Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen er ved 20-25 grader, at bladene vokser på træerne igen, eller at sneen er ved at falde. At bladene vokser på træerne igen. Her står vi med dig, og du skal hvad er det første forskerne leder efter et flystyrt? Er det vingerne, eller er det de sorte bokse, eller er det hjulene på flyet? Det er de sorte bokse. Er du sikker på det? 100. Ja. Det er jeg faktisk. Hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Vulkanudbrud, mange skyer eller en tsunami? Hvad var toren? Luk nu. Der kommer mange skyer. Jeg har faktisk haft dem i jordskælv, ikke særlig godt. Hvordan kan man finde ud af, at vulkanen snart er ved at gå i udbrud? Man kan høre et lavede bobler med computerprogrammer, eller der kommer revner i vulkanen. Var der kun 2? Man kan høre et lavede bobler med computerprogrammer, eller der kommer revner i vulkanen. Der kommer revner i vulkanen. Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen begynder at være ved 20-25 grader, at bladene vokser på træerne igen, at sneen er ved at falde. At der bliver 20-25 grader. Og så kan jeg så sige dig, at du har fået 2 spørgsmål rigtigt. Du fik det med flystyrtet rigtigt, at det var de sorte bokse, de ledte efter, og så fik du også, og du var den første, der fik det med sommer, altså hvordan man kan se og mærke, det ved at blive sommer rigtigt. Og det var, at temperaturen er ved 20-25 grader. Og hvordan man kan finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå udbrud, det er med computerprogrammer, og hvad kommer der ofte efter et jordskælv, det skulle være en tsunami. Ja, så du har fået 2 pebernødder simpelthen. Tillykke med det. Tak. Her står vi med Mathias BP fra 8. A, og vi vil stille ham nogle spørgsmål. Og Mathias, for hvert spørgsmål, du svarer rigtigt, så får du nogle pebernødder. Ja. Så skal du juble. Ja. Ja, sådan. Hvad er det første forskerne leder efter et flystyrt? Er det vingerne, eller er det de sorte bokse, eller er det hjulene på flyet? De sorte bokse. Her i mellemtiden kan du så lige forklare, hvad de sorte bokse er for noget.
Nej, det gør det behøver ikke. Hvad kommer der ofte efter et jordskælv? Er det vulkanudbrud? Eller er det mange skyer? Eller er det en tsunami? Tsunami. Hvordan kan man finde ud af, at en vulkan snart er ved at gå i udbrud? Man kan høre lavet bobler, eller er det med computerprogrammer, eller at der kommer revner i vulkanen? Revner, tror jeg. Jeg ved det ikke. Hvordan kan man se eller mærke, at det er ved at blive sommer? At temperaturen er ved 20-25 grader, bladene vokser på træerne igen, at sneen er ved at falde. Temperaturen vokser. Altså, at temperaturen er ved 20-25 grader. Ja. Så, Mathias, jeg kan så sige dig, at du har fået 3 spørgsmål rigtigt. Den, du fik forkert, det var, at hvordan man kan finde ud af, at vulkanen snart er ved at gå i udbrud. Du svarede, at der kommer revner i vulkanen. Det rigtige det er, at man kan måle det med computerprogrammer. Okay. Så nu må du gerne tage 3 pebernødder.